Hej Hårslev Efterskole! Hej, mit navn er Jessie. Og jeg hedder Sofie. Og vi går på Hoptrup Efterskole for Scenekunst. Vi går på musicallinjen. Og vi kommer snart ud på Jægerskole. Og optræder med vores musical Hilltop High. Ja, og den foregår på en amerikansk high school, hvor vi møder alle eleverne og lærerne. Det bliver rigtig godt. Vi kommer jo 6, ja. Og vi har allerede rigtig godt styr på det. Vi glæder os rigtig meget. Det bliver pisse. Ja, og jeg hedder Samantha. Og jeg hedder Valerie. Jeg får hovedrollen, så jeg skal stå i spil. Det handler ikke kun om jer for helvede. Hvorfor er du der altid? Du har ikke... Du har ikke krøllet det. Ej, fuck! Ej, du har ikke fået hovedet. Nej. Okay, fordi du skal... Kan det klippes ud? Ja, okay. Er det tæt nu? Er det nu? Er det? Okay. Ja. Vi glæder os rigtig meget. Vi har helt styr på det, som I kan se. Og, det bliver rigtig, rigtig godt. Ja, det bliver rigtig godt. Vi glæder os. Hej. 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 Også hej til mig.